Vi skal op og besøge Jesper Lange fra EFB, så han skulle gerne bruge hans energi på banen i stedet for derhjemme. Så vi skal op og se, om vi kan optimere hans forbrug en lille smule og hjælpe ham lidt med det. Vi har været rundt og besøge 4 andre af hans kollegaspillere her i Esbjerg, og det vi ligesom har sådan fokuseret lidt på, det er deres tomgangsforbrug. Altså det forbrug, de har derhjemme, når de ikke er der til spillemaskiner og tv og så videre, der står tændt. Det kan de i hvert fald godt kigge lidt på og gøre noget ved. De har fået udleveret en spareskinne også, sådan at hvis de ikke selv husker at slukke, så gør den for dem i hvert fald. Goddag. Goddag. Tak skal du have. Kom indenfor. Tak skal du have. Jesper, jeg vil gerne lige vise dig, hvordan dit energiforbrug det ser ud. Vi har sådan en fjernaflæst måler herude ved dig, og der kan vi gå ind på vores hjemmeside og vise, hvordan dit forbrug det har lagt hen over døgnet, hen over ugen, hen over måneden. Ja. Jeg har for så skyld også ind med her for at vise dig i søndags, den 22. november. Der kan du rent faktisk se det hele på hver time, hvordan dit forbrug det ligger. Okay. Det er så afslørende også, hvad tid du står op om morgenen. Man kan se i hvert fald, at her klokken lidt over 9, der ser ud til, at der er nogen, der er oppe og tænder et eller andet. Ja, det kan godt passe. Og der ser ud til, at der er spistid lige her omkring klokken 19. Ja. Så det afslører lidt, kan man sige, hvordan dit forbrug det ligger. Jeg kan se, at jeg på et tidspunkt har været helt nede på 0. Det er rent faktisk rigtig flot. Det er sjældent, man ser det, at man kan undgå helt at have et forbrug af nogen art i en hel time. Det er sjældent, man har det. Det er da godt nok. Det er dejligt. Rigtig flot. Rigtig flot. Hvordan kan det så være, at der er en ændring i mit forbrug, når jeg ikke er hjemme? Det er selvfølgelig en køleskab eller fryser, der slår til og fra, afhængig af det behov, der er for køl og frys. Okay. Hvad med sådan en spot, jeg har heroppe? Er det en elsluger, eller hvordan? Ja, men altså man kan sige, at der findes en ny teknologi, der hedder LED-pærer. Og de bruger rent faktisk kun en 7/7 af, hvad en halogenpære bruger, med det samme lysmængde. Okay. Så der kunne det være fornuftigt, fordi det også er et rum, du går igennem og bruger meget som lys og har tændt hele dagen, når du er hjemme. Så der kan du spare helt ned til en 7/7, eller i forbrug kan du gå ned til i sådan en. Er det dyrt for mig at have tv'et stående på standby året rundt? Vi kan lige prøve at tage og måle den, og så se, hvor meget er det, den tager i standby-forbrug. Vi har sådan en måler, du kan låne gratis til at se dine brugsgenstande, hvor stort forbrug de har, både i standby, også generelt i forbrug. Det ser ud til, at den har et meget lavt forbrug, så hvis vi sætter om i kroner og øre, Jesper, så ser det ud som om, det er ca. 25-30 kroner om året ved at have den stående på standby. Så det vil være lidt meget bøvl at sætte en afbryder på for 30 kroner om året? Det er op til dig, om du vil vurdere, det er nødvendigt at sætte en afbryder på, eller du vil betale de 30 kroner, ja. Der er så forskel, om vi snakker om et enkelt tv, eller vi snakker spillekonsoller, de nye Xbox. Der er nogle af dem, der bruger helt op til 1.500 kroner om året alene i standby. Så har jeg indsat en trådløs router og en telefon stående her, hvor jeg har det hele koblet til en kontakt her, som jeg egentlig også slukker hver gang jeg ikke bruger det. Yderst fornuftigt, Jesper. Altså, nu har vi lige været rundt og målt på både din trådløse router her, og vi har været inde og målt på dit tv og din PlayStation og din optager. Og det viser sig rent faktisk, at der henter du 500 kroner om året ved at slukke for de her 2 kontakter, når du ikke bruger dem. Det kan godt betale sig. Jeg har taget sådan en universal elspareskinne med. Den kan du bruge, Jesper, til at slukke din tv-apparat og det, du har stået rundt om tv'et, når du forlader det. Jeg har hørt, at du har slukket, og det kan vi også se her, du er god til at slukke. Den her, den gør det så automatisk, ved at når du slukker for tv'et, jamen, så slukker den for resten af de ting, du har stående ved siden af tv'et. Det kan være DVD-afspiller, det kan være satellitmodtager, eller hvad du ellers har, der kan slukkes. Mig og min kæreste har haft fokus på at slukke på kontakterne og slukke for de ting, vi ikke brugte. Så der er egentlig ikke så meget, der kom som en overraskelse. Det skulle lige være den elspareskinne, som jeg fik. Jeg synes, det er smart nok, at den registrerer, at når jeg slukker for fjernsynet, så slukker den automatisk for alle de andre ting, så jeg ikke skal over og trykke på kontakten. Men tak for besøget. Selv tak, og held og lykke med konkurrencen. Jo tak, det tror jeg, de andre får brug for. Hej hej. Jamen, det er jo besøg hos en usædvanlig energibevidst ung mand, som har sparet sin energi til fodboldbanen.